jeg er tegnet som holdets profil. Det er fordi, at jeg er sikker nede i forsvaret. Jeg er sikker nede i forsvaret. Jeg er nok den ældste på holdet, så jeg snakker mest og har mest erfaring, tror jeg. Jeg har ikke fået fidusen endnu, men det irriterer mig lidt. Jeg ville gerne have haft den i forrige kamp, men jeg fik den ikke. Så jeg tror godt, vi kan vinde i dag, fordi vi har undersøgt dem lidt, og vi ved, hvem der spiller på holdet, og vi er klar på, hvem vi skal dække mest op. Så vi regner med en sejr i dag, og vi tror, vi kan gå hele vejen.